hedder jeg Mos, jeg er 39 år gammel, og til september bliver jeg 40. Og netop derfor har jeg valgt at stille op til Newcomers i Classic Bodybuilding minus 180 cm. Jeg har tidligere stillet op i Mr. Fitness-konkurrencen, så det er lidt et comeback for mit vedkommende. Og grunden til at gøre det, det er selvfølgelig, fordi jeg bliver 40 år gammel, og sidst jeg stillede op, der var det Mr. Fitness, og der vandt jeg i 2004. Så de folk, der kender mig i fitnessbranchen allerede, de ved også godt, at jeg ikke bare stiller op for at stille op, men at jeg gerne vil stille op for at vinde. Og så ved jeg godt, at det bliver 40, og mange har sagt til mig, Jan, du skal stoppe i Masters. Og ja, det kunne jeg sådan set godt, men de folk, som kender mig, de ved godt, at det er ikke lige mig. Så jeg vil hellere dø med støvlerne på, og så tage kampen op mod de unge fyre. For jeg tror, jeg har en god chance, men det kan også være at tage fejl, og så må jeg dø med støvlerne på. Men hellere dø med støvlerne på, end at stille op i Masters. Ikke noget dårligt om Masters, men jeg føler bare ikke, til trods for at jeg er 40, at det er der, jeg hører til nu. Det kan være, jeg synes, det er om 2 år eller om 5 år. Til at starte med vil jeg i hvert fald gerne prøve lige at se, om jeg kan hamle op med de unge gutter, så de kan få kamp til stregen. Sådan en gammel jydetosse som mig. Men efter jeg stillede op i 2005 sidste gang, så havde jeg sådan set et tomrum bagefter rent træningsmæssigt. Der havde jeg et år, hvor jeg kun trænede 1 gang om ugen. Og det havde jeg simpelthen, fordi fra jeg var 12 til jeg var 30, der har i mit liv handlet om elitesport. Først med judo på landsholdsniveau, og sidenhen med styrketræning. Og lige pludselig havde jeg ikke et mål med min træning. Og så tænkte jeg, hvad fanden skal jeg så træne for? Og det var en meget mærkelig følelse for mig, fordi lige pludselig skulle jeg ikke veje min mad, jeg skulle ikke veje mig selv, og hvordan skulle jeg gå op i maden, og hvordan skulle jeg gå op i træning. Så jeg er svært ved at forholde mig til det, så jeg begyndte at drikke varm kakao og spise bamseboller med smør og bollechokolade. Og noget jeg selvfølgelig også gjorde, dengang jeg stillede op i tidernes morgen, men ikke så meget, som jeg begyndte at gøre. Efter det år, så kunne jeg godt se, at kroppen var lidt i forfald, og det hudede mig ikke rigtigt, så jeg begyndte at tage træning lidt seriøst igen, og træne et par år, hvor jeg gik til den. Og så har jeg haft en 5-6 år, hvor jeg bare har trænet 2-3 gange om ugen for at holde ved lige. Men i og med, at jeg selv træner atleter og har ført mange atleter frem til scenen, også med gode resultater til følge, så bliver jeg selvfølgelig inspireret. Og så nu tænker jeg, nu bliver jeg 40 år, og så tænker jeg, nu giver jeg mig selv den fødselsdagsgave og viser, at jeg kan komme i form. Ikke fordi jeg var i dårlig form, men jeg kunne godt tænke mig ligesom at bevise over for mig selv, at jeg ikke var 40 fed og færdig. Men godt kunne stå på scenen og også uden at falde igennem. Så det er det, jeg har tænkt mig. Så det er sådan den træning, jeg har haft de sidste 10 år. Og de sidste års tid har det så været med henblik på at stå på scenen, når jeg bliver 40. Er der nogle ting i din træning, der er anderledes nu, end den var for 10 år siden? Ja, det er der, fordi at, med årene kan jeg godt erfare, at jeg har trænet meget tungt. Jeg har altid været stor tilhænger af tung vægttræning. Og det kommer lidt, hvad skal man sige, uheldigt til gode nu, fordi at jeg har en lidt dårlig skulder, og i december måned 2014 fik jeg konstateret en diskusprolaps ned i den nederste hvirvel. Og det bevirker faktisk, at min bentræning, der kan jeg kun træne benpres og benspark. Og sådan noget som squat og dødløft, de rigtig gode benøvelser og rygøvelser, de er jo så udelukket for mit vedkommende. Heldigvis har jeg altid haft, hvis man kan sige sådan, nemt ved at få store ben, så faktisk i de sidste 4 år har jeg næsten ikke rigtig trænet ben. Det var først noget, jeg begyndte på det sidste års tid her, fordi jeg vidste, jeg skulle stille op, og der er det kommet godt med. Men jeg har benyttet meget af den træningsform, der hedder okklusionstræning. Også kaldet katsu-træning, som nogle japanere har fundet på i rehabiliteringsøje med. Så jeg har benyttet mig meget af det her okklusionstræning, og det har givet på det. Og så har jeg pådraget mig en fiberspring i brystkassen også for 4 måneder siden, hvor jeg ikke rigtig kunne træne bryst, så de sidste 2 måneder har jeg ikke rigtig trænet bryst. Eller 4 måneder, det er kun de sidste 1,5 måneder, hvor jeg ligesom har kunne træne lidt. Og det har været noget decline bench press, fordi fiberspring har siddet i de øverste fiber. Så det er også det, jeg ligesom skal have i mente, når jeg står på scenen. Men det skal ikke være nogen dårlig undskyldning fra min side, hvis jeg skulle hen og klare mig dårligt. Men ja, den har ændret sig, så der er mange øvelser, jeg ikke kan træne faktisk. Men det gode i vægttræning er jo, så findes der heldigvis nogle andre øvelser. Så det er så min træning er nu ikke så brutal, som det var i de unge dage, men lidt mere tilpasset, at man bliver ældre. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvordan din træningsplan generelt er bygget op, eller sådan helt specifikt er bygget op hen over ugen nu her? Jo. Jamen jeg plejer at træne bryst og triceps sammen, og så træner jeg ryg og biceps, og så træner jeg ben og så skulder for sig. Jamen jeg er jo meget kedelig i min træningstilgang, fordi jeg altid har troet på, at
jo, selvfølgelig er vægttræning en stor videnskab, men man skal heller ikke gøre det til rocket science. Så min træning er baseret på basisøvelser, og det er det samme hele tiden. Tunge løft, bænkpres, overpævninger med vægt mellem benene, dips med vægt mellem benene. Nu har jeg så nok sagt, at jeg ikke kan træne squat og dødløft, men det var noget, jeg ville gøre, hvis det var. Men så i det her tilfælde tung benpres, og det er meget det samme, og det er det samme hele tiden. Tung, og en gang imellem varierer selvfølgelig med noget let træning, også noget drop sets og noget pre-exhaustion, som også egentlig er meget stor tilhænger af. Men generelt, det er ikke rocket science. Man skal træne tungt og basisøvelser. Og der tænker jeg, prøv at se på en vægtløfter. En vægtløfter træner meget, meget sjældent benspark og benkøl. Det er jo råtræk og dødløft og stivben og dødløft og front squat og back squat hver dag i mange år. De har store lår. Så skal jeg have store lår, så er det jo back squat og front squat og dødløft noget hele tiden. Det er ikke alle mulige fancy øvelser i kabler og sådan ting. Man skal holde det på et minimum. Og det er sådan min tilgang, så man kan altid lære noget nyt. Ja. Hvad med i forhold til kosten? Nu fortæller du, at der er sket en del ændringer i din træning i løbet af de seneste 10 år. Hvad er kostmæssigt? Følger du det samme princip der, som du gjorde for 10 år siden, eller der også kommer nogle ændringer ind der? Jeg skal jo ikke lægge, ja, selvfølgelig er der kommer ændringer med sådan kosten. Det skal ikke være nogle ændringer, at jeg har begyndt at spise mere Krabby i de sidste 10 år. Men når det så er sagt, så er det ikke fordi jeg spiser junk, som hvis man ser en lidt overvægtig herre fra Danmark type. Men det er jo lang og tragisk historie, men jeg ved fra mig selv og fra mange andre folk i branchen, jamen, det at stille op til en konkurrence, det er turbovejen til en spiseforstyrrelse, også for en mand. Og jeg kan huske de første gang jeg stillede op, der tabte jeg henholdsvis 8 og 10 kilo. Men så fandt jeg ud af, at hvorfor tabe så meget, fordi hvis du skal tabe så meget, så skal du længere tid på diæt, og du skal spise mindre. Så tænkte jeg, ved at holde mig i god form hele året rundt, så skal jeg ikke så lang tid på diæt. Jeg kan tillade mig at spise mere, og når jeg tillader mig at spise mere, så er jeg bedre mennesker at være sammen med, jeg kan bedre koncentrere mig på mine studier, og bedre kæreste. Og jeg taber også mindre muskelmasse, fordi jeg simpelthen kan spise mere. Så de sidste 4 gange jeg stillede op, der tabte jeg faktisk kun 3-4 kilo og var på diæt i 12 uger. Så er det så klart, at når man er i god form hele året rundt, næsten med blod over på maven, så er det ikke lige med, at man får et forstyrret forhold til mad, men det gør, at man har en ekstrem kontrol over sin mad. Og den kontrol, den slap jeg selvfølgelig, at jeg holdt op med at stille op. Og det gjorde selvfølgelig også, at mine mavemuskler, de blev lidt mere slørede. Jeg følte mig faktisk tyk. Men jeg var jo egentlig ikke tyk, man kunne stadigvæk se min sixpack, der var bare ikke så skåret ud, som den plejede at være. Så ja, min kostvaner har ændret sig. Der hvor det mest springende punkt, det er faktisk, at de sidste 10 år har jeg næsten ikke brugt nogen proteintilskud, altså proteinshakes. Det har kun været en gang imellem, fordi jeg synes, det smager godt, eller man kan bruge det i en proteinkage, eller proteinpandekage, eller proteinkoldskål, eller et eller andet der. Man skal jo tænke på, at jeg er jo ikke så gammel, men jeg er i hvert fald så gammel, at da jeg stillede op, der var der kun de gængse smag, der hed vanilje, chokolade, jordbær og hvis man heldig banan. Sådan er det jo ikke i dag. Nu vælter det jo rundt med hindbær og fersken, appelsin, blåbær og lakrids lige frem. Og jeg er helt vild med lakrids. Så bare det, at lakrids er kommet frem, for eksempel inden fra Bodylab, det er jo, at det er nok til at købe noget proteinpulver. Bare fordi jeg godt kan lide lakrids smag. Så hvis jeg skal pege på noget, så er det, at jeg slet ikke har brugt kosttilskud i den retning de sidste 10 år. Når jeg siger, at jeg ikke har, så har jeg selvfølgelig gjort det, men sammenlagt har jeg måske gjort det i 1 år ud af de sidste 10. Men nu vil jeg selvfølgelig begynde at gøre det igen, når jeg stiller op, fordi det er jo nemt lige at få en shake efter træning og inden man går i seng. Så der har det selvfølgelig ændret sig. Men ja, jeg spiser fornuftigt. Havregryn om morgenen med mandler og rosiner har jeg altid gjort, og rugbrød og grovboller, ris, pasta, kylling og oksekød og sådan ting. Men jeg har selvfølgelig også spist meget, meget slik. Og det kulminerede også lidt her sommeren for et par år siden, hvor jeg synes jeg også, at min talje var blevet lidt stor, men så tog jeg bare sammen og tabte mig lidt, og nu synes jeg, det ser fornuftigt ud. Og nu skal det jo se fornuftigt ud her om 5 måneder, så ja. Nu har du så newcomers om 5 måneder, og hvis alt går vel det om 6 måneder. Har du gjort dig nogle tanker om, hvis det går godt begge steder, hvad fremtiden så ellers kunne bringe? Ja, der er jo ingen tvivl om, at jeg er et kæmpe konkurrencemenneske. Og det er også en af mine motivationsgrunde for at stille op igen. Og jeg har da selvfølgelig en idé om, fordi jeg ved fra de tidligere dage, jeg stiller op, jeg altid får at vide af dommerne, at jeg har en god symmetri. Så bare det, at man har en god symmetri, så er man allerede godt stillet der. Og jeg ved fra mig selv, at jeg godt kan finde ud af at flette næbbet og blive hakket. Så lad os nu sige, at jeg også formår at komme i god form. Jamen, så tror jeg på, at det skal gå godt. Og så har jeg tænkt, jamen går det godt til newcomers og DM, jamen, så tænker jeg selvfølgelig i det nordiske. Det gør jeg da.
Og hvis det også går godt, jamen, så tænker jeg på nogle Grand Prix'er i foråret næste år, eller året efter. Nu tænker jeg, nu er jeg inde i en god stime, så nu holder jeg det lidt ved lige, og så vil jeg gerne prøve at stille op. Så det er ikke sidste gang, jeg har stillet op her til efteråret. Nu må jeg se, hvordan det går. Altså hvis det går helt skidt, så må jeg nok bare se i øjnene, at det kan være, at jeg bare er en masters, og skal prøve lykken der og sige, at de unge fyre, de har ligesom taget over. Og noget jeg også er meget bevidst om, det er, at jeg kan også se, at sporten har udviklet sig meget de sidste 10 år. Folk er blevet virkelig dygtige og fået mere forstand på ernæring og træning, end vi havde dengang. Så jeg skal virkelig stå tidligt op, for jeg ved at få kamp til stregen. Men jeg ved også godt, at når jeg har ondt af mig selv på en diæt eller i et træningspas, så ved jeg, at mine konkurrenter, de har lige så meget ondt af sig selv som mig. Og der skal jeg bruge min gamle styrke og forsige, at jeg har en vilje ud over det sædvanlige til at virkelig klemme ballerne sammen og så sige, nu tager vi sammen og viser det mentale kompas, at nu er vi stillet ind på Newcomers og DM. Og der er kun én vej, og det er fremad.